Hvad så? Hvad så der, Martin? Skal vi lave noget lækker YouTube, eller hvad? Det tror jeg, det nok skal. Is your life matter? Is your life matter? Vi skal til byen, der har givet os kultfænomenet Flemming Bamse Jørgensen og Ibi Støvring. Vi skal til 8900. Randers. Let's go! Let's go. Jeg troede lige at rev døren af. Ja. My pride and glory. Åh, oh. Så for helvede. Så er vi på plads, hva'? Så er vi klar. Okay. Stor mand, lille bil. har du fået kaffe? Skal vi lige have noget kaffe? Nej. Og kaffe. Du får en cappuccino, jeg får en latte. Ja. Skål. Vi har ikke engang sagt, hvad vi skal i Randers. Ej, lad os finde ud af det lige om lidt. Ja, en cliffhanger. Cliffhanger. Har vi lige fået sat os med lidt kofafe her? Lidt lækkert. Croissant. Og har du styr på det? Hvad er det, vi skal, Dave? Vi skal ud og besøge en af mine gode kammerater, Frederik Ibsen. Han er verdensmester i naturlig bodybuilding, intet mindre. What? Ja, så bare sige, jeg tror, der er nogen af jer derude, der kan høre, at jeg er lidt syg. Du drak jo lige min kaffe før, de svin, ikke? Ja, du vil dele croissant med mig, altså. Det... Nej, det vil sige, at der er typisk den her tilgang til, at, eller den her myte med, at når man er syg, så skal man bare ned og svide det ud. Det hører jeg tit i hvert fald. Og der vil bare lige sige, nej, det er ikke det bedste for, at man kommer så oven på sin sygdom her. Man skal blive hjemme, fordi det, der sker, når man træner, det er, at man belaster kroppen, man stresser kroppen. Og det er en god ting, fordi så tilpasser man sig den belastning, man nu har givet kroppen, og man bliver stærkere. Det er en adaptation. Helt naturlig ting. Det er faktisk det hele handler om med træning. Om det så er stangtennis eller styrketræning, det er lige meget. Men når man er syg, så arbejder ens immunforsvar på at få den her sygdom ud af kroppen og bearbejdet. Så hvis man går ned og hjerner en træning og hammer sit immunforsvar yderligere ned, som sker, når man træner, så vil det kun udsætte ens sygdomsforløb. Den anden årsag til, at man skal lave en tid at træne. Ja, hvad er det, du? Det er, at man er syg for helvede. Og når man så tager ned og træner sammen med... Ja, nu ved jeg ikke, hvor mange der træner i det center, som folk træner. Der er andre mennesker typisk, ikke? Som sagt, så når de træner, så er deres immunforsvar også nedbragt. Det vil sige, at du kommer ned med din sygdom og får delt den til hele lokalet. Fordi du holder ved håndvægtene, og du ligger og sveder på bænken og ting og sager. Det er egoistisk. Det er faktisk egoistisk. Det er faktisk mega nasty, du. Stop det. Bliv hjemme, drik noget kaffe og spis nogle croissanter. Og lad din krop komme sig. Det var det, jeg suger op sted. Lad os få drukket kaffen ud. Og få fyret op for masterdagen, så vi kan komme til Randers og gøre nogle folk syge. Let's go. Ej, hold nu kæft, mand. Ja, for helvede, mand. Og så den der, ja lige præcis, hold kæft, det var fedt, mand. Men det der var det fedeste, det var faktisk det fede der. Er det det fede? Ja, det er rigtigt. Det var så sindssygt, mand. Du kan slå mål, eller hvad? Ja. Nu er det sådan, at som det ofte sker, når mig og Anders er sammen og skal lave noget TV, så skrider tiden. Og der er en god risiko for, at vi har fået en lille ostemad over i forruden. Så... Åh oh, nej. Operation X, hvor du løber med kameraet. Ja. Vi er all safe. Bed. Yes. Skal vi afsted til Randers? Vi skal til Randers. Hej. Hvad er pæd, vi er sgu da kommet til Randers, du? Det er vi. Og solen skinner også her, åbenbart. Og der er Randers regnskov har vi herovre. Der er sgu strøm. Altså, du ikke bor i hus over? Ja. Ja. Så dumt, du er. Jeg er så glad for, at vi er kommet sikkert frem, Peter. Ja, hvad mener du med det? Det skal jeg nok lige få fikset det her, hvis der er nogen, der kigger med derude og er lidt bekymret. Måske min mor. Så der er købt gaffa. Der er nok styr på det. Nå, nu får vi gå lidt Nu kommer det jo med, det jo. Nu kommer det, ja. Altså, hvor er det egentlig, du er fra oprindeligt på? Ebeltoft. Og, hvor altså, vil du hen med det her? Jamen, jeg skulle bare lige høre, for jeg synes, at vi er jo i en by, der ligger... Altså, det er ikke langt fra, fra hjemstavnen af, og ja. Jeg føler mig sgu også sådan lidt hjemme på en eller anden måde. Og gør du alligevel? Ja, dem der havde vi også i Ebeltoft. Ja.
Det er sgu lækker center. Jeg tror aldrig, jeg har set, et kamera herude i Randers. Hey! Hey! Så er vi klar? Nogle lærer. Åh, han har lært det. Ja. Stærk. Marco King. Ja. Nå, jamen... Welcome to my crib, man. Thank you. Det er din hule. Det er min hule, det her hører til. Vi skal rigtig hygge os i dag. Vi skal hygge, vi skal drikke noget kaffe, vi skal flytte nogle vægte, vi skal have chest. Vi skal have chest i dag, vi skal køre noget pres, noget push session. Det kommer vi ind på lige om lidt. Vil du ikke lige vise mig lidt rundt? Kom med mig. Ja. Folk sidder og strækker ud derinde, ikke? Jo. Det er noget spejle, så de kigger på sig selv og sådan noget, ikke? Det gør jeg ikke så meget af, det er ikke lige mig. Nej, det er rart. Har du realkreditlån? Ja, det stinker. Dyr, så det er træls. Godt, så kører vi på den. Ja. Nå, jeg starter lige med at tage tøjet af. Det er sådan en body... Ja, for helvede. Jeg tror faktisk, jeg sveder helt vildt. Altså, du ved... Hov. Det gør jeg også. jeg ved, du er... Det, der ligesom er trækplasteret på dagens video, som også er... ja, lige præcis. Verdensmester i... Amatør bodybuilding? Ja. Er det korrekt? Precisely. Jeg ved, du er en meget... du er ikke sådan en, der råber højt. Nej. Lidt ligesom, det gør jeg måske lidt. Da er du lidt... Du er mere jyde. Jeg kan godt lide mig, at holde tilbage og sådan lige kigge og skue ud, i stedet for at være helt først, du ved, helt fremme og se mig. Altså. Ja. Og det kan vi godt lide. Ja. Nogen kan ikke, men ja. Det tror jeg på, at du vinder rigtig meget ved. Okay, ja. Derudover så ved jeg, at du har to skønne unger. Har to små børn, yes. Ja. Og du har et reelt kreditlån. Åh, lad være med at snakke om det. Men ja. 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 Men, men det er godt nok, det er godt nok. Du har været personlig træner i hvor lang tid? Jeg har ikke engang. Jeg har arbejdet som personlig træner i en 3 år. Ja. Små 3 år faktisk. Ja. Her er slutningen af året, så er det faktisk, så er det ved at være 3 år. Ja. Så det er jo ikke engang så forfærdeligt længe. Jeg har været selvstændig i 2 år. Ja. Og så var jeg ansat af Mark Bæk i noget, der hedder Fitnessstudiet, før vi var i Fitness One her. Ja. Og så efter et års tid, så blev jeg så selvstændig. Ja. Og det går godt. Og så det går rigtig fint. Ja. Der er hverken for meget arbejde, der er hverken for lidt arbejde. Du ved, man kan tjene til dagen og vejen, og man har det sjovt med det, og man kan lide det. Ikke? Det er også noget, man finder ud af, når man så bliver ældre. Er du klar 30? Snart 30. Du er snart 30, ja. Jeg er ved at få grå hår og sådan noget. Ja, det er jeg heldigvis ikke, jo. Nej, du er faktisk... Altså, der er ingenting. Nej, det er bare hvidt nu. Det er dødt. Kan du ikke lade noget farven? Color coordinate. Ja. Jeg har set Silverfoxen i 5 år. Oj, ja. Den, jamen, jeg har masser af grå hår. Ja. Der er ikke noget godt ved det. Sådan det. Men lidt tilbage til, du er verdensmester i amatør bodybuilding. Vil du forklare lidt om, hvordan det skete? Hvordan skete det? Altså, nu har jeg jo trænet fast. Mere eller mindre uden breaks, 11 år nu. Ja. I streg, uden pause. I streg. Altså, du ved, jeg har bare trænet lige præcis 80, masser af tusindvis af dage. Ingen rest is for the weak, the pussies. Nej, altså, jeg har trænet lang tid nu, og hvad kan man sige, interessen for det startede lidt random. Altså, jeg trænede nede i Fitness World her i Randers. Ja. Jeg gik op i konkurrence. Egentlig. Jeg gik ikke op i det. Jeg trænede bare for at have det sjovt. Og så tror jeg mange af os. Altså, dengang jeg har også stillet op 8 gange, og dengang jeg startede med at træne, for da jeg var så 13 år gammel, der tænkte jeg heller ikke om 15 år, så skal jeg stå på en eller anden scene, smule ind i Bruns Sovs, vel? Nej, det tænker man. Det er fældig det, man tænker, når man starter. Nej, sådan, præcis. Og sådan, det er jo lidt sådan, det bør være, ikke? Men nej, altså, så var egentlig, jeg kan huske, det var tydeligt. Det var, jeg trænede en random dag, så kommer der 2 gavede, som jeg stillede op før. Og helt, jeg står og træner for mig selv, hygger, og så bliver prikket til en af dem prikket til mig. Hold op, hvor mange gange har du stillet op, eller har du nogensinde overvejet? Og hvor gammel er du her, cirka? 24 eller 23. 24, okay. 24. Ja. Ikke? Ja. Så det er jo en små, meget 4-5 år siden. Ja. Ikke? Og jeg synes faktisk lige, bare lige for folk, jeg ved ikke om vi har vist noget af det på noget tidspunkt, men lige vist nogle billeder af Frederik fra scenen af. Det er ret imponerende. Man er meget tynd. Man er meget tynd. Og træs. Men det ser crazy ud. Ja. Det gør det. Man ser meget stærk ud, men det er man ikke. Man er overhovedet ikke. Nej, det man er helt stik modsatte faktisk, ikke? Men ja, og så, det har jeg ikke. Det skulle du virkelig overveje. Så, I kender altså. Så begynder man, det giver blod på tanden, ikke? Det giver blod på tanden, ja, og man begynder at reflektere lidt over det. Nå, det kunne da være meget sjovt, fordi jeg træner egentlig bare. Hvad skal man sige, så begyndte jeg lige pludselig, altså jeg fortsatte med at træne, og så lige begyndte jeg at arbejde mig hen imod det der med, det kunne da være meget sjovt. Så mødte Daniel Risgaard. Ja. Det var første gang, jeg mødte ham. Daniel, nu bliver han lige nævnt igen, og han er blevet nævnt ret mange gange i mine kommentarer også. Ja. Han vil gerne lave et collab med ham også. Helt sikkert. Det er jo verdens største teenager, så det forstår jeg godt, de gerne vil. Absolut. Daniel, hvis du ser med. Gorillaen. Ja, Vanilla Gorilla. Yes. Vi skal også lave et collab, ikke? Ja. Så møder ham, og du ved, det kender det der med, at man står nede i centrum, og man træner.
så spotter man en, ved jeg, så hold da kæft, han kan fem også træne ham der. Ja. Og så, nå, okay. Ja. Bromance. Ja, lige præcis. Der var, altså, vi skudde lidt hinanden, du ved, ikke? Så ja. Gik der en uges tid med det, og så lige så var vi nødt til at snakke sammen, ja. Hvad så? Er du også naturlig? Ja, jeg er også naturlig. Går du op i det? Ja, og sådan og sådan. Han var lidt mere på, han var lidt mere, hvad skal man sige, fremme med hele det her bodybuilding, og han kendte lidt mere til det, og han gik lidt mere op i posering, og der kendte jeg jo ikke, altså. Jeg vidste, hvad det var, men jeg gik ikke op i det på samme måde. Nej. Men så, du ved, så begyndte vi bare at hænge ud sammen, begyndte at træne sammen, og begyndte at han lærte mig lidt at posere og sådan ting, ikke? Og det er jo sådan, nu nævnte der går den der uge, det er faktisk kort tid, vil jeg sige, men når man først ser sådan en, der sådan er lidt sådan, ja. Oh, han er også stor og stærk, ja. Der, hvad, han er bare et røvhul, ikke? Altså, fuck ham. Ja. Og så lærer man ham igen at kende, og så bliver man bare bedst. Så fandt man ud af, hey, man, ja. Han er pisse ydmyg. Så stor han er, så ydmyg er han, ikke? Ja. Og så kørte den bare derfra. Ja. Egentlig. Bare for at gøre det meget kort. Så jeg stillede op første gang, da jeg var 27. Det var i Danmark her. Ja. Danish Natural Fitness præcis. Association, ikke? Ja, præcis. Ja. Præcis. Så vandt jeg det. Og du ved, når man vinder ting, så får man mere blod. Jeg har aldrig vundet, så... og det var første gang... Du har både rækket i løn og to børn og vundet. Jeg, ja, jeg går der, bare nu. Der er fart på, med. Der er fart på, med. Kom nu. Ind i kampen, man. Får blod på tanden. Nå, hvad så? Du ved, dommeren kommer hen og siger gode ting om en. Hey, bro, kom hen til mit show. Det var i England, nemlig. Det er rigtig stort derovre. Tag hen til mit show. Det har en stor skalle, der, hva'? Lige præcis. Ja. Han hedder Lee Kemp. Lee Kemp, ja. Han er dommer. Ja. Han er hoveddommer derovre. Og UK, de FBA, det er det engelske forbund for naturlig bodybuilding. Det er det noget største i verden, faktisk. Ja. Det er lige så stort som verdensmesterskaberne. Jeg tror, så kørte den derfra, ikke? Så man sådan nyt frø ind i hovedet. Okay, det kan være, jeg skal til derovre, så. Ja. Så den kørte lidt siden, ikke? Ja. Du kommer til England og får en... Så kommer jeg til England, så får en anden plads. Får en anden plads, ja. Det kender vi godt til. Det ved ja. Ja. Lækker følelse. Mm. Og så siger, hvad så? Det er jo stadig godt nok, fordi de er rigtig gode derovre. Og så... Ja. Så kommer du til verdensmesterskaberne. Samme år. Der er nogle uger imellem, ikke? Der er faktisk 6 uger. Ja, og her, du er, hvor gammel er du nu? Der er så 28. Du er 28, ja. Og så prøver kraften med det. Går jeg rejser derover alene. Jeg valgte, at min familie skulle blive hjemme. Ja. Simpelthen bare fordi rejsen den er meget, meget lang. Man er meget, meget udmattet. Skal du have to børn med på flyet, skrig, ikke ja, ja. Sove og nej. Ved, alt det der, ikke? Det er derfor, jeg ikke har coronabørn. Præcis, ikke? Ja, det er derfor. og det var sødt af dem, at de kunne acceptere det at blive hjemme i år. Jeg ved ikke, 10 dage, ikke? Stille op i verdensmesterskabet. Og hvad sker der? Træk et verdens... professionel pro-card. Og hvorfor gør du det? Fordi jeg vandt det hele. Prøv at se, jeg skal trække det ud af det. Jamen, jeg vandt det hele, ikke? Altså, jo, det er rigtigt. Vandt hele lortet. Og så vandt jeg min klasse og vandt det hele, og så fik jeg det pro-card der, og nu står jeg her. Og nu ved jeg allerede, at der er nogen, der sidder ude og tænker, og de er klar på tasterne. Han er ikke naturlig. Hvad, det er både polygraftest, polygraftest, ja. Ikke det? Man kan sige sådan her, de gør det, de kan gøre, ikke? Jo. De pistester, de polygraftester, ja. Og så der vil altid være nogen, der siger, ja, men altså, man kan jo godt snyde når man kan lige gøre det. Præcis. Måske, jeg ved det ikke. Ja. Måske kan du gøre det. Og du, men hvad kan man sige? Det er hast og ryger. Det står du bare med 4 uger før, ikke? Og jo, så kører det præcis, bare, ikke? Så der er ja. Problemer. Nej. Ja. Og det vil altid være i det her, ikke? Ja. Men en mand som dig, som jeg har sagt i min første episode, jeg skulle se de fedeste fitnesspersonligheder, der er i Danmark, og der er du bare en af dem, og din personlighed er... Bukker. Er tosset med, ikke? Altså, det er den der ydmyge jyde. Det kan noget. I dag, der skal vi træne. Vi skal træne push session. Vi skal træne bryst, vi skal have lidt skuldre, vi skal have noget. Ja, jeg har så sagt, vi skal have noget guns, fordi det bliver vi nødt til, fordi every day is arm day. Ja, præcis. Er det rigtigt? Og mine lange abearme her, de skal altså stimuleres skal altså på daglig basis. Skal have noget volume. Noget volume, ja. Så skal vi bare komme i gang med at vise vores mine følgere og dine følgere. Helt sikkert. En fed workout. Jo. Knuckles. Jeg kommer lige med stang. Ja. Vi laver lige en Titanic. Altså, hvordan Titanic. Gør man, hvordan altså paint me like one of your friends girls. Hvad er det? Er ikke sådan siger. Er det målet? Det ser meget, meget yderst for dejligt forkert ud. Hold me, Jack. Oh. I'm flying, Jack. Ej, hvordan nu Titanic den er? I'm flying, så holder jeg på dig. Oh. Så. Ja. Hold 10. En 10'er. Hold yes. 10. Hvor tager du fat her? Sådan der? Ja, altså. Okay, sådan der. Jeg tænker, vi skal have safety pins på. Det skal jeg. Det kan vi. Det skal vi komme til at bakke ned i, tror du ikke? Jo. Med de der store brystkasser, vi har nok. Hvad skal I sætte dem væk, dog? Vi kører lidt okay heavy bench. Sådan noget 3-5 måske, eller sådan noget. Bænk, de sidder fast. Vi skal have den her bænk her. Skal jeg bare løfte den? Må du prøve at se det her? Du ved, folk triller den, men jeg gør bare sådan her. Ja. Hurtigere, ikke? Prøv at se. Han er bare... Han er sådan nu. Øj. Bare tid. Nå. Det er meget højt, kan du se det? Ja, men prøv at se, hvor lange arme jeg har, mate. Mener du det? Ja, det mener jeg. Du det? Jeg mener, prøv at se her. Det er nemt. Du har faktisk ret. Må jeg lige prøve? Ja. Altså, er du lige på grænsen til dværgstadiet, eller hvor er det ved at hente? Det er der nogen, siger. Ja. Så er det nemmere at blive badet. Hold da kæft. Ja. Oh. Ej, vi sætter lidt ned. Bare lige prøv at tage stangen ud, mate. Så lang er min arm ikke, mand. Mate, prøv lige at tage stangen ud. Så sætter jeg den lige ned. Jeg tager lige stangen ud. Nå, jeg vil have dig til at tage lige stangen ud.
Et hul ned, ikke? Et hul ned, ja. Ned i toren. Nej. Tag lige stangen ud. Et hul ned. Fikker du med? Forsk skal altid være grovt. Grovt? Men sådan er det. Han får ikke nogen hormoner. Ja, prøv at se, nu snakker vi. Kan se? Helt perfekt. Yes. Godt afspændt og alt det her, ikke? Der, ikke? Gør vi. Dejligt. Det er fint. Godt. Jamen, det jeg tænker, vi kører, det er jo en helt klassisk god push-session, ikke? Ja. Vi kører og starter med flad bænk. Push. Pres. Pres, ja, yes. Undskyld. Ja. Brystpres, flad bænk. Hvis der nu sidder nogle brømmefas derude. Yes. Og 3-5 gentagelser, tænker jeg, ikke? 3, ja. Mm. Tungt, ja. Vi starter tungt ud, og så bliver det... Tungt ud, og så øger vi op i gentagelser. Ja, præcis. Så tænker jeg bagefter, at vi kører noget dips. Ja. Og det ved du, elsker. Du elsker dips. Jeg har set det, jeg har løjet med dig. Jeg elsker dips. Er det rigtigt? Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Det er... Og så slutter vi af med noget skrobænk. Så får patterne sat med også marinade der, ikke? Ja, god overdådighed til dem. Lad os få varmet op. Varmer du op, eller er du bare... Altså, dengang jeg var 20, der kørte du ud og kom ind i center, og så bare køre, ikke? Ja. Når jeg blev 30, snart 30, ja. Nødt til at varme op, ikke? Fordi ja. Skaderne, de kommer, tro mig. Så alle de der unge, du ved, 20-årige, 21-årige, der bare kører på. Fortsæt, gør det, endelig. Ja, ja. Men, og så får skaderne, ved du, ikke? Learning by doing. Ja. Ja. Så Peter, han er nybegynder, og jeg vil lige hurtigt prøve at vise ham, hvordan man skal bænke nogenlunde. Ja. Så prøv at lægge dig ned. Ja, tak. Øjnene skal cirka kigge op i stangen. Ja, tak. Okay. Tag fat i stangen. Ja. Ja. Cirka. Som man siger. Hænderne cirka på den anden side af skulderen. Cirka. Okay. Yes. Føler du dig komfortabel nok? Meget. Så det der med skulderbladene. Ja, hvis lige... Åh, det er godt. Okay. Ja. Skulderbladene sådan ned. Hiver dem sådan ned. Oh, Jack. Kister dem godt ned. Kister dem godt ned, sidder det, ikke? You are so rough today, Jack. Altså, sådan er det. Når man gifter mange år. Ja. Okay. Så benene ind under dig. Ja. Okay. Tror du, føler du, du sidder godt? Ja. Du sidder ikke og wobbly. Nej, jeg er stabil. Stabil. Yes. Åh, det var dejligt. Spil godt fast på sædet der. Ja. Og nu er du faktisk klar til at bænkpres. Yes. Okay. Ud med stangen. Ja. Ej, det... Nu stopper det. Nu stopper det, ja. Det er for meget. Ja, men det er for meget. Nå, så kører vi. Ja. Der. Okay, godt. Hvad siger du til det? Sænker ned. Ind med albuen. Godt. Godt, se der. Lige præcis, det handler om, ikke? Speed meget bedre. Momentum. Ja. Ej. Jeg vil lige være let. Så en 20'er på. En 20'er, okay. Jeg har ikke kørt bænkpres i noget, der ligner halvanden år. Okay. Fordi jeg går også op i, hvordan jeg ser ud. Tror du eller ej. Men jeg har ikke, simpelthen ikke kørt så meget flad bænk, fordi min brystkasse har ikke matchet min lange arm. Det er simpelthen modsætning til min læg, så vokser min brystkasse rent faktisk. Det er godt. Ja, okay. Ja. Yeah. Coming in. Yeah. Flex. Prøv at se den her t-shirt her. Alt for bare en til at svulme ud. Ja. Er det din 4-årige søns? Lad mig om at sige det, mate. Så dejligt fast, ikke? Oh. Sådan der. Der var det. Yep. Yes. Der er det kontrolleret. Styr på vægten. Daniel Riskov, han er jo bare... Altså, han er også stærk i alt, ikke? Jo. Altså, det er jo man er jo glad på hans vegne, ikke? Jo. Men også lidt på en måde jaloux, på en eller anden måde, ikke? Jo, sådan lidt. Altså... Man hate-liker nogle gange, de der... Ja, lige præcis. Men så er han også... Jeg elsker dig, mate. Ja, men han er også stærk at lukke til. Øj. Nu vil jeg gerne køre et rigtigt sæt, som jeg sagde før. Hvor mange sæt kører vi? Jeg har tænkt på 4 sæt her, jo. 4 sæt? 4 sæt, ja. Ikke? 3-5 gentagelser. Så gentagelsen er lidt lave. Vi vil stadigvæk gerne have en god mængde volumen. Tilstrækkelig mængde volumen. Ja. Så når gentagelsen som regel bliver lave i den lave ende, det vil sige måske under 6. Ja, så vi kører vi jo flere sæt på. Vi vil gerne have flere sæt, ja. Fordi sæt gange reps giver volumen. Volumen, ikke? Yeah. Vi skal have... Så have den passer, ikke? Øj! Så kører vi. Knocking on the door, this came in, I came in, did it like the Porsches coming in, yeah, flex. I forhold til bodybuilding og rier, eller reps in reserve, så kører du ikke, altså 5 repetitions max. Der er jo, hvor mange tanken kører du her, cirka? 2 stykker, lige du havde. Ja. Ja. Så især når vi kører de første store compound bevægelser, flad bænkpres med stang for eksempel, ja. Dips for eksempel også. 1-2 tilbage i tanken. Lige præcis. Okay. 1-2. Især det store. Ja. det er en meget... Jeg kommer til at have 0. Fuck Daniel, altså. Det er sådan, jeg har det. Hvis sådan her, så kører jeg 140. Ja. Men, og ens albu, hvis jeg kører 140, så jeg falder min albu ud, og min skulder falder af. Så er det sidste runde, mate. Ja, yeah, buddy. Du kører en 4, satser på. Ja, yeah. For en god 4. Let's go. Yep. Hænder op, hænder op. Yep. Ja.
Den er udmærket. Yes. Fokuserer nu, ikke? Fire gode. Kom. Fokus. Kom. Kom mod mig, mod mig, mod mig, mod mig. Kom, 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 du hånd. Ja, ja, du, kom, kom. Ja, bop, log ud, log ud, log ud, log ud. Ikke? Det var god. Altså, det var sådan en sidste sæt, ikke? Godt gået. Nu skal vi køre dips. Hvad hedder det? Den har jeg lige fået lov at forklare dig om. Er det rigtigt? Ja, absolut. Absolut. Do it. Dips bliver mange gange demoniseret en lille smule, fordi den går ind i skulderen og ting og sager. Jeg er faktisk ikke helt enig i det. Det kan godt være, den går ind i skulderen, men så er det, fordi der er nogle andre problematikker indover. Men lad os lige tage dipsen. Prøv at komme herover. Så Frederik, hvis du lige hopper op, ja. Så kan jeg lige instruere her. Prøv at hoppe op i det låst. Så en full range of motion dips. Der er reglerne, at Frederik kører ned stille og roligt. Så når underarm har kontakt til bicepsen, og skulderen er under albuen, så er det full range of motion. Og så presser vi op igen. Lige præcis. Kigger måske en lille smule op, løfter brystet, samler skulderbladene en lille smule. Der. Og kører ned. Lige præcis. Lige præcis. Så hvis vi lige kører igen her. Vi ser skulderen her, den kommer under albuen. Bum, det passer. Og vi har kontakt her mellem brassearm også. Peter, dit bælte til dig. Ja tak. Som vi kan putte noget vægt i, fordi vi skal køre gentagelser, der lyder 5-7. Og hvis Peter bare gik op og kørte 5-7 med sin egen kropsvægt, ville det være alt for nemt. Så for lige at gøre den hvad skal man sige, så udfordrende, som den skal være, ja. Så vi får noget ud af det, kan vi kaste et bælte på der, ja. Og så kan vi hænge noget vægt i, og så bliver det så tilstrækkeligt udfordrende, ikke? Kan jeg sige noget, eller? Okay. Jeg fornemmer ikke, vinklen er god for mig, Anders. Men som Frederik lige fik sagt, så er vi nu er vi varme, så vi behøver ikke at varme... Så vi er varme, så vi behøver ikke at varme så meget op til den her. Altså yderst. Jeg står bare og bliver betaget. Det er altså en verdensmester, der kommer fra. Meget længere. Ikke film nu, Anders. Altså. Det er sådan noget, jeg gør. Ikke film nu, Anders. Nej, det var dejligt. Det er sådan noget, jeg gør. Helt sådan, når man har børn, ikke? Ja. Sådan noget, ikke? Jo. Nå, jeg er sgu også lidt et barn. På det bælte, mand. Jeg mister nogle ting. Ja. Skal jeg sæt. Altså. Skal jeg vise dig noget, mand? Hvad drikker I vand, når I sådan træner her i Randers, eller er det bare... Nej, altså vi drikker ikke vand her. Vi drikker faktisk primært bare Monster og Mokai. Monster og Mokai, ja. Ja. Og det er også derfor, der er så mange store, stærke folk her. Det er det. Ja, jeg tænkte lige... Oh, ja. Det var... Ja. Det lugter bare af sådan en vægte. Lugter af min gamle spejderleder. Nej! Øj! Kom nu, Flit. Du kører. Nej, det er løgn. Hvad så? Det var lige, genialt. Det lugter af min spejderleder. Men det er meget god vinkel, lige. Det kommer bare lige derinde. Øj! Og så kommer... Kom nu. Det lugter af min gamle spejderleder. Sidste øvelse, som herr Ibsen han har valgt til os i dag, det er en god chest press i maskine. I det med at blive mere utrættet, så vores evne til at opretholde en god teknik bliver også sværere. Så at gå ned i maskiner til sidst er rigtig fint lige for at få den sidste udmattelse. Vi kører 10 reps. Ja, 10-12 gode, ikke? 10-12 gode. Nej, Peter, han kan køre exceptionelt god range her. Exception, og det er rigtig vigtigt. Det er The Veins. Når The Veins kommer... Ej, er der godt lys her? Prøv at se der. Når vi skal over træne gun, så skal vi se et godt lys. Så skal vi se. Kunne jeg godt stille op i... Altså, altså jeg vil sige, hvis man skal herfra, skal tage næste år. Næste herfra så ned. Ej. Absolut. Du synes, syg potentiale. Ja. Jeg kører. Fra en world champion. I barely could trust ya. I talked to a shorty, she bagging the bucket. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pot. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixing. Så vi skulle done her, mate. Ja. Det var en god marinade. Det var lækker over dødighed og marinade. Vi havde noget flad bænkpres, som så. Vi havde noget dips. Og så stod vi af med noget machine press, hvor der er... Don't mind you. Hvor, hvad hedder det, kravene til stabilitet, de er lidt mindre. Præcis. Nu står du af med noget guns. Må se. Det er fandme det er kvalitet, det der. Ikke? Jeg får lov at bestemme desserten. Yes. Og når jeg skal bestemme desserten, så er det le arm. Så vi kører noget triceps og noget biceps.
Og ja, den første vi kører, det er triceps pushdown, og der har jeg lige et lille tip til, hvad man ikke skal gøre ved den. Nå, men det du lige har fundet til mig her, det er sådan et lækkert greb her. Try on. Og det lyder faktisk yderst noget sådan noget andet, men det... Ja? Ja, ja. Okay. Det skal ikke blande mig i, hvad I bruger herude, Anders. Hovedpointen er, at det er et overhåndsgreb. Mm. Det er et proneret greb. Og jeg ser mange, når de laver den øvelse, vi skal lave nu, som er triceps pushdown, så ser jeg mange, der har en idé om, at for variationens skyld og for at ramme triceps lidt anderledes, så kører det et supernært greb. Det ændrer ikke noget, fordi vores triceps hæfter hernede på Ularis. Det vil sige, når vi gør sådan her, så ændrer det ikke noget med rekrutteringen af vores triceps. Og tværtimod, så kan et supernært greb faktisk gøre det sværere for os at udtrætte vores triceps, fordi vores underarm bliver udtrættet før vores triceps. Mm-hmm. Så jeg vil altid anbefale overhåndsgreb til den, og aldrig supernært. Og her i Randers, så er der altid fuld magasin, ellers så hjælper det ikke noget. Så skal vi også have noget biceps, og i modsætning til triceps, som jeg snakkede lige før, så kan vi rent faktisk godt ændre rekrutteringen af vores bicepsmuskler ved at gå fra et supernæret til f.eks. et pronæret. Fordi vores biceps brachii, den her vi kan se, den her lille klot, du kan lige vise din, den her lille satan, der sidder her, kanonkuglen, den kan vi faktisk tage ud af spillet ved at lave et pronæret greb, fordi den hæfter her på det der radius, det bliver lidt nørdet, fuck det. Sådan så vores brachialis, den dybe armbøje, skal arbejde mere. Og det vil vi faktisk gerne gøre nu. Vi er klar? Så den ser sådan her ud. Ja, jeg er bare... Der er sgu nogle ting, der er sket. Der er sgu sovs i, Torkel. Der er en, der lugter. Ja, det tror jeg. Så tror, vi har fået det sønderen. Shh, ikke sige det til nogen. Ah, det var fed workout. Overdødigt. Vi skal bare ned og noget spise nu her. Vi skal ned og se, hvad en verdensmester han spiser efter træning. Fresh habits. Hvad det så betyder, det finder ud af. Det er meget friskt, i hvert fald. Hvad er vi jo Randers? Mr. Cameraman, look at that over there. We're gonna get some food right now. Hey, fresh habits. Det er her, vi får vores gains. Gains every day. Jeg får ja. Så meget Østeuropa-vibes. Hey. Altså, det er totalt Østberlin. Jeg tror, du kan få en ejerlejlighed op til 100.000. 5.000 udbetaling. Så vi der med ned, fordi at vi faktisk gerne vil høre lidt om din tilgang til kost. Ja. Og det kan jeg jo sige med ro i sindet, fordi at jeg ved, at vi er meget ens på det punkt. Absolut. Heldigvis. Absolut. Så bare lige overskrifterne på det. Overskrifterne på det lyder, lige nu vil jeg gerne bygge noget muskelmasse. Ikke? Ja, godt eksempel. Ja. Jeg vil gerne bygge noget muskelmasse, det er det, jeg bruger min, som man har hørt, off-season. Eller massing sæson på. Ikke? Og din, nu afbryder jeg lige igen, det beklager jeg, men bare lige for at folk er med. Du, du skal tage muskelmasse på indtil omkring, vi snakker om maj eller sådan noget. Hvor du så fra maj og frem til november skal cutte ned, fordi du skal stille op til verdensmesterskaberne i LA i naturlig bodybuilding. Ja. Yep. Pro. Ja. I pro i divisionen. Ja, lige præcis. Som selvom vi har samme tilgang, ikke? Men det her med, at jeg på daglig basis, så godt som muligt, gerne vil have dækket mit kaloriebehov. Frem for alt. Ja. Gerne dække mit proteinbehov. Hvor meget protein vil du sige, man skal? Og jeg har selvfølgelig talt over i hovedet, så jeg tænker så jeg vil jo gerne lægge som en avanceret bodybuilder 2. Præcis. 2,2 ish. Præcis. Ikke? Det var lige der, jeg vil gerne bare have 200 gram protein i dagligt. Okay? Mm. Jeg vejer omkring 90, nogle gange lidt mere, så jeg ligger mellem 200 gram protein og 220 gram protein på daglig basis. Fint. Så har jeg min, så vil jeg gerne have dækket mit fedtbehov. Også til vores hormoner, ikke? Præcis, og vi skal kunne optage nogle vigtige vitaminer igennem det, via det. Jeg skal bruge det til at optage det. Og det er, der har jeg lige en lille ramse her, fordi det er faktisk A, D, E og K. Ja. Og måden man lige kan huske dem, det er, alle damer elsker kage. Din tur. Det er fitnessinstitut, det der. Ja. Så har jeg også kulhydrater, og det er altid bufferen. Ja. Nogle dage kan jeg få mere, andre dage kan jeg få lidt. Men det er sådan mit fundament, okay? Mm. Nogle dage, altså på grund af det liv, jeg har, 2 børn, kone, semitrol hver dag, så er der altid nogle dage, der bliver mere perfekt end andre, okay? Den her dag, der får jeg flere gifler end andre dage, okay? Fordi, eller, det er bare et dårligt eksempel. Ja, jeg mener, fordi ens hverdag er travlt. Ja. Men jeg prøver at styre på fundamentet, som lyder, jeg skal selvfølgelig signalere til min krop, at der skal blive større styrketræning, og så tilføre nok kalorier, proteiner, ikke? Selvfølgelig stræber jeg efter at få fornuftigt gode kvalitetsråvarer, fordi det har min krop bedst af. Det har jeg det bedst med, okay? Nogle gange så er livet hurtigt, okay? Så er det bare, det skal man bare have noget... Og så er det altså pizza, så er det whatever, så fordi kalorier er trods alt det vigtigste, ikke? Ja, præcis. Så vi lige opsummerer, jeg tror vi er enige. Det skal være kalorieoverskud.
For at tage muskelmasse på, vi skal være i det, der hedder en positiv nitrogenbalance. Det vil sige, at vi indtager ca. 2 gram protein per kilogram kropsvægt. Det sikrer det. Og så skal vi styrketræne og påføre vores krop en øget belastning hver gang, som det skal tilpasse. Tilstrækkeligt hen over tid, ikke? Lige præcis. Mere og mere hen over tid, men som du skal kunne restituere fra, ikke? Lige præcis. Vi er kommet til vejs ende i den her episode. Vi står her på promenaden midt i Randers. Randers promenade. Hvilken udsigt. Absolut. Her skal jeg helt sikkert ikke have en lejlighed. Nå, det var en fornøjelse. Prøv at se de der gule deroppe, med. Det kan du da godt. Det gør mig. Ja, de ryger sgu billigt i svinget. Du får god pris. 100%. Men ja, tak for det. Det var en fornøjelse. Det var sjovt at træne på din måde. Takker. Jeg var kun en lille bitte smule sværere end dig. Ikke noget nævneværdigt. Nej. Du kommer igen på et eller andet tidspunkt. Ja. Så jeg kan også snart blive verdensmester, tror du ikke? Ja, absolut. Absolut. World champion. Mate, tak. Mange takker. Vi ses. Og vi kan finde dig på Instagram. Ibsen Fitness på Instagram. Du kan finde ham på Ibsen Fitness. Ja. Og så kommer der starten af... Du, vi har noget lige fandt på derinde. Ja. Tubesen. Jeg laver også en YouTube, der hedder Tubesen. Ja, det bliver skidegod, mate. Ja. Pissegodt. Jeg skal lige øve lidt, men det skal nok blive rigtig godt. Det skal blive rigtig godt. Ja. Ses med. Tak for det. Selv tak. Hey, Peter. Ja. Skal vi huske at subscribe, eller hvordan er det lige der? Hey, Anders, så skal vi. Husk og tag, like, del. Og subscribe til den kanal her. Ja. Vi ses. Gør det. Fuck, man. Nå, godt.